Jeg har en gave til dig. Min adventsklænder i år, det er et 100% gratis minikursus, hvor du kan lære en masse omkring privatøkonomi, aktier, investeringer, investeringsstrategi, for daglig feedback med mig og få noget eksklusivt indhold fra mit investeringskursus. Velkommen til eller tilbage her til Daniels Pengetips, hvor jeg nu vil præsentere for dig Daniels adventsklænder. Daniels adventsklænder er et minikursus, hvor jeg bruger samme platform, som jeg gør til mit investeringskursus. Det her, det er 100% gratis. Det kører kun i løbet her af december måned, og hver søndag i advent, der udgiver jeg nyt indhold. Som du kan se her, så den første advent, der udgav jeg en video om privatøkonomi på 22 minutter. Hvis jeg lige trykker afspil her, så kan du lige få en lille smagsprøve her. Det var noget omkring med tips til at få styr på julegaverne, hvordan man finder tid, hvordan du lægger et budget, hvordan du får mere overskud, nødreserve, gennemgang af en Excel-skabelån, overblik over bankkonti, tips til apps, opgave og så videre. Alle videoer i mit minikursus er bygget op med en række forskellige slides, som jeg faktisk laver hver uge før første advent. Så det siger, det er frisk, nyt, sprit, nyt, originalt content, der ikke er blevet set andre steder før kan selvfølgelig godt være, at der er nogle grundlæggende principper osv., jeg, jeg genbruger, men alt materiale er lavet her til den her minikursus, baseret på den feedback, der også kommer ind i fællesskabet. Fordi under hver video, der kan man finde de tilknyttede hjælpeværktøjer, som er skabeloner, man kan downloade og gemme for altid. For eksempel den her budgetskabelon med Sinking Funds også. Man kan se opgaven til videoen, og man kan se spørgsmål og kommentar her fra fællesskabet, hvor jeg også sidder dagligt og svarer og kommenterer på de spørgsmål, der kommer anden video handlede så omkring sparetips 22 minutter cirka. Og der har vi faktisk også en tråd herinde med 151 sparetips, hvor folk har delt deres bedste tips til julegave der, og der er rigtig, rigtig mange gode tips, så det kan jeg varmt anbefale. Og den tredje video, det var så at ligge et budget, og her var igen en budgetskabelon og en masse spørgsmål her fra fællesskabet, og en masse budgetter, der også er blevet delt til inspiration det giver rigtig god mening at kigge på andres budgetter, og det kan tit give nogle gode idéer til ens eget budget, og øh, bare gøre, at man kan lave det allerbedste budget selv. Det var første advent. Anden advent, der udgav jeg et kursusmodul omkring investering. Første trin, før man begynder at investere, det er, at man styrer på privatøkonomien, så det var første advent og anden advent. Der var der så fire videoer her med, at alle kan investere. En med aktiehandel, en med fonder og ETF'er, hvor jeg sidder live på Nordnet og viser forskellige ting, og en med aktiesparkonto eller månedsparing, hvor jeg også viser nogle eksempler fra et af mine Excel-ark, der medfølger i mit investeringskursus, hvor man kan se, om månedsparing eller aktiesparkonto rent omkostning, skattemæssigt osv. giver mest mening ud fra ens tidshorisont. Også flere gode input i fællesskabet omkring det. Du kan altså nå endnu stadigvæk og se de her videoer, hvis du tilmelder dig mit gratis adventskursus, adventskalender, her i løbet af december. Og så vil der også den tredje advent og den 4. advent komme to nye moduler, et hvert advent, som der også vil ligge tilgængeligt herinde til og med 31. december. Der er også live Q&A's, hvor den første optagelse kommer op her i dag, som man kan se her på forsiden, så afholder jeg første live Q&A her tirsdag den 6. december kl. 17. Så det er en time, hvor jeg bare sidder og svarer på spørgsmål herinde fra fællesskabet af. Der er også allerede kommet lidt spørgsmål herinde med noget omkring tjent der tabt og udbytte osv. jeg kommer til at sidde live og svare på dem, der nu hopper ind her blandt de 2.800 medlemmer og jeg sidder og svarer på spørgsmål. Og hvis du ikke ser den her video herinde den 6. december, jamen så kommer der også en mere live Q&A mandag den 19. december kl. 5 igen. Du kan også altså ind i det her minikursus her, skrive i fællesskabet og stille spørgsmål. Der er faktisk allerede 195 opslag med tips og spørgsmål og mål og feedback på portefølje og Tesla, aktie, aktiedepot, SU, pensionsforsparing. 424 kommentarer på det her opslag, hvor at folk delte deres portefølje og jeg og en masse andre gav feedback. Så der ligger en masse, masse aktieportføljer til inspiration herinde gæld versus aktier, afstemning, min private økonomi, aktiesparkonto eller almindelig depot, julegaver, folk er rigtig gavmilde, der deler et skaber låner her er Jacob, der også deler en skatteguide og så videre og så videre, så rigtig fedt fællesskab her, at jeg er super taknemmelig for at kunne facilitere det her i løbet af december og give folk en gratis smagsprøve på, sådan lidt, hvad det vil sige at deltage i sådan et online investeringskursus, fordi jeg tror, der er mange, der sidder og, og tænker, åh, oh, hvad, hvad skal man med et kursus, og kan man ikke bare se det hele på YouTube, og hvad kan det overhovedet? Og jeg oplever i hvert fald, at folk er rigtig glade for det her minikursus, selvom det var et lille bitte kursus med begrænset indhold og så videre, så er der altså rigtig meget debat derinde, og jeg føler, at folk har en masse værdi ud af det, så du kan altså også deltage gratis. Jeg vil lægge et link her under videoen, hvor du kan sign op og komme i gang med det samme. Der er også et leaderboard, så jo mere aktiv man er herinde, jo flere point kan man få, og øh, der vil muligvis også være lidt Bonusser eller belønninger eller præmier til sidst, afhængig af hvem og hvad, der har skabt mest værdi inde her på platformen. Og det er egentlig umiddelbart det. Det er min adventsklinter. Jeg har gjort det her som en gratis gave, som tak til alle jer, der følger med. Og som har gjort, at jeg først og fremmest har kunne lave det her YouTube så længe. Og så senere hen også kunne starte mit investeringskursus. Fordi det ville jeg ikke have kun uden dig, der sidder her og ser den her video. Så det her det er min gave til dig. Gratis minikursus. Prøv det af. Se, hvad, hvad, det er for noget. Se mine gratis videoer. Download forskellige hjælpeværktøjer. Jeg har også givet lidt julegaver herinde. Jeg har udover de hjælpeværktøjer, der medfølger i videoerne, også delt en håndbog til at skabe lån faktisk til fundamental aktieanalyse. Jeg har også delt min rentes renteberegner. Der var en afstemning med, hvad, hvor folk kunne vælge, hvad de gerne ville have. Og det blev sådan en håndbog til aktieanalyse, jeg, jeg valgte at dele. Og det kan godt være, at jeg stadigvæk fortsætter i julegave humør måske der kommer lidt flere bonusser også her frem til og med den 31. december. Så hop ind og deltag i madvidskurset. Skriv spørgsmål og kommentarer her under i kommentarfeltet. Subscribe her på dagens pengetips for flere YouTube-videoer om penge, aktier og Og giv videoen et like, hvis du kunne bruge det, eller hvis du allerede deltager i min advindskalender.